Hej YouTube. Hej YouTube. Velkommen til Farming Simulator 2013. Vi har sådan tænkt os at lave et lille let's play Yes, på den her server. Vi har ikke snuppet noget. Vi har lige lavet dem. Og jeg giver lige Nicolaj nu. Vil du køre introen, eller? Ja, jeg kører bare introen. Kør den intro for helvede. Så er vi tilbage. Skal jeg lige sætte vores majtaske i gang? Yes, og jeg går lige ind og skaffer os nogle penge i indsæt. Skal jeg bare sætte ind til det, eller skal jeg så gøre? Det bestemmer du selv. Jeg sætter bare til det. Jeg tænker, hvad skal vi bruge vores penge på? Vi skal bare lige ordentligt i gang. Jeg skal bare så bruge på noget. Ja, det er bare fordi jeg er 158. 100. Du kan give en start, ikke? Jo. Jo. Jeg er også minus. Har du minus? Nej. Vi har minus i banken. Det ser fedt ud. Der. Det er godt der. Nu kan jeg lige hurtigt tjene meget penge. Nej, giv mig en vogn. Jeg kan se, hvad der er mest i. For en silo. Giv mig traktoren og vognen. Nej, det gør jeg. Jeg kører bare. Du tager den med vødt. Hvorfor ikke roer? Det får vi mest for. Jamen, tag den med vødt til at starte med. Okay. Fordi der er 1122. Så. Ja, jeg skal lige finde noget. YouTube, vi stopper lige hurtigt optagelsen. Og så er vi tilbage. Hvis du nu tager den røde traktor, og tager den vogn, jeg lige har købt. Yes. Jeg sender det bare lige hen til gården. Jeg har. Reset. Og det er lidt smart, ikke? Ja. Der. Du har købt nogen. Jo, jeg har. Når du har reset. Der, hvis man går her. Escape. Og går. Man starter her. Kommer to ind. Og så reset. Man har købt noget. Så trykker man på ting. Og så kommer man ind til gården. Jeg har lige gjort 3 træk til mere. Uden at købe dem. Hvor mange penge har du? Jeg har 8.000. Jeg har købt de her 3 traktorer. Der var bare nogle stod nogle forskellige steder. Så kan vi ikke bytte traktor? Så jeg er en rød, du er den du har. Og jeg er den du har. Du er den røde. Hvorfor? Den kan jeg ikke så godt finde noget styre. Nej. Den der din yndlings. Så jeg så kører med roer. Det må du gerne. Hvis der er nogen, der er i tvivl om, hvor roeren er, så kan det prøve at vise det på mappet. Det er henne ved Mark 7. Der er altså en kro, og den de skal. Så nu vil jeg lige køre ind til Mark 7. Vi overvejer, at vi vil snyde med pinde, men det gør vi ikke. Ikke selv? Jo. Men du har selv overvejet, Sebastian overvejet det. Men jeg sagde nej, for vi skulle lave et let's play. Nu ved vi ikke, om det kommer til at blive et let's play. Det kommer an på, hvor god det er. Godt der. Yes. Og I må undskylde, at det tog så lang tid for os at lægge en video. Det må jeg virkelig undskylde. Jeg har bare ikke haft tid og lyst til det. Jeg har haft lyst til det. Men vi har bare ikke haft noget tid. Hvad til? Nej.
fordi det skal lige passe mig, om jeg er helt alene hjemme. Og så videre. Nå. Men når jeg er hjemme i Marktyr, skal jeg køre nu på... Nu skal jeg lige prøve at vise det. Her i Marktyr, så over herovre i hjørnet, så er der sådan en gul ting. Der skal jeg køre hen. Så kommer jeg hen til sådan en krog her, hvor jeg skal læse skruerne af. Så skal jeg bare lige holde her. Sæt nemlig for pinden. Sådan. Jeg er ved at på vej hen til mark 28 og gør det derhen. Hvad for noget? Jeg er ved at hen til mark 28 og gør det derhen. Når jeg læser noget. Ja. Hvad er det med mark 28? Når den. Okay. Skal jeg så til kornet? Aner det ikke. Skal jeg så til kornet? Jeg ved ikke, hvad det er. Og undskyld, vi måtte pause optagelsen. Men det var bare lige fordi, at der skete lige noget. Er det bare jeres høretelefon? Ja. Er det bare affald? Ja, det er din. Se, Ja, skal jeg så køre med korn? det må du gerne. Ja, jeg køber lige nogle høns. Skal jeg bare købe 100 af dem? Ja, ja. Det plejer vi altid at have. Og ja, her for lidt til slut, der var vi i gang med at optage. Men der snydte vi med Så- pengene, og så synes vi ikke, det var særlig Ja. godt. Nej, vi ved rigtigt, men den blev bare for dårlig. Altså, vi kunne ikke blive enige om det. Og så gjorde hun endelig og sådan. Jeg kunne mig selv. Det kan godt være, der Ja, kommer nej. en ven med en, altså som der hedder Mathias, men Om vi skal nok love at optage noget Counter-Strike. Det lover vi. Altså. Vi har bare lyst til at optage noget Farm Simulator. Og ja. Måske. Det er vi ikke helt sikre på. Men måske kan der godt komme noget GTA i ved. men det er bare fordi han Det er bare fordi scratcher. min computer går til min slowly. Der hvor den røde ud af banen. Så er det ikke nogen, når vi helt til skal pause optagelse. Hvad der sker. Og, men hvis jeg får en ny computer, som jeg går ud fra, så lover vi at optage hele markedet. Yes. Og så måske også noget katal til fat. Ja, det kommer an på, hvem der vil være med til det. Ja. Vi vil helst have cirka Marcel i hvert fald. Og så måske 2 mere. Ja. Så vi lige have 4 eller 3. Ja, og måske højst 5. Højst 5, ja. Og mindst 3. For det bliver så alt for kød, hvis der er så 6 med. Nej, men det skal være 2, som der er. Synes du ikke også det? Jo, det kan vi godt se. Altså, hvis vi skal optage med Det kan også godt være, at vi optager noget LCPD. FR, ja. Det er en politimod. Men det kan godt være, at vi snyder lidt. For vi har også en anden mod, hvor vi bare kan sporte alle mulige ting. Ja. Og det skal lige siges, Tutorial, hvis I gerne vil have. hvordan man, hvis vi har en tutorial, hvordan man installerer LCPDFR, Så kan I ikke få det. så kan I bare skrive ud i kommentaren. Jamen, de kan måske heller ikke få det, fordi det er mig, der skal vise det. Det kan jo ikke sådan. Det burde du ikke. Nå nej, men hvis I gerne vil selv prøve på at finde ud af, så gå ind på noget, der hedder lcpdfr.com. FR. Eller kan I bare søge på DK Dansk Gaming. Ja. Og så søge... Nej, DK Gaming dansk. Er det ikke sådan? Nå, nej, DK Dansk Gaming. Okay. Og så søge tutorial, hvordan man installerer LCPDFR. Og sådan noget. Det kunne måske vi laver i en Fiat.
Så skal jeg lige Prøv, have... hvor meget der stemmer om det. Så skal jeg nemlig... Ja, og så skal jeg også lige vise med Nikolaj, hvordan man gør, fordi han viser ikke. Nej, han skal lige... Jeg tager bare skærmen her på. Og så viser jeg det bare. Ja. Undskyld. Larm med mik. Jeg skal gå mik. Ej, så er det kun meget taler jo. Men det er sgu også godt nok. Ved I, hvad jeg er på vej til? Nej, det gør I nemlig ikke. Jeg er på vej hjem til Max. Er det blevet meget godt at 20 læse nu? Yes, derhen har jeg et... Har du det sidste læs? Ja, Jeg tager korn og roer. jeg har ruer. Nej, jeg tager roer. Jeg har lige taget ruer. Også. Yes. Jeg er på vej. Husk, du skal ind til Max 7. Ja, jeg er på vej hen til det. Se. Det her med den her traktor der. Når man kører hurtigt og skal dreje, så ligger der altså noget på 7. Jeg kan lige prøve at vise det. Du skal ikke have trailer på, fordi det kan du ikke. Så. Jeg har trailer på. Det kan du ikke. Så. Med en røde. Den. Prøv at se. Der. Så ja, du... Hvis vi vil have en tutorial med sådan noget med munch, så jeg bare til, det kan jeg vise jer på 2 minutter eller sådan noget. Ej, på 1 minut. Det tager ingen Det tager tid. ingen tid. Men den skal bare lige... måske 2 minutter. For at se, jeg skal også lige ind og lave den hjem. Men Ja, vi skal også lige vise. bare i kommentarer. Ja, vi skal også lige vise jer, at det fungerer. Ja. Og det kan vi så lave en multiplayer med. For mig så bliver jo ikke kan gå ind og vise det. Og så kan du bare købe en hel masse åndssvage ting. Ja. Så kan I se, at det egentlig virker. Ja, det ikke er rigtigt. Og det er ikke bare noget der står. Nå, jeg har også roer. Jeg går nok meget roer, hva'? Der er ikke flere roer. Okay. Jeg fik det sidste læs. Yes. Et sovepladsen. Ja. Og I kan... Jeg vil sige... Jeg vil råde til... Ikke læs det her. Fordi I får ikke lige så meget penge. Jeg vil råde til at gå hen til guld. Der var en rådplæt der. Som passer bedre. Eller... Ikke altså. 2 styk. Pause nu i optagelsen. 2 styk. Og så er vi tilbage. Se. Har du taget timer på? Nej, vi optager bare. Indtil vi bliver. Altså, jeg har OK fornemmelse med, hvornår vi optager cirka 20. Ja, jeg har også. Ellers må vi lige se det. Ellers skal vi jo gøre sådan til, at hvis vi ikke tror, vi optager 20 minutter, gå lige ind på Windows Live Movie Maker, og lægger hele videoen sammen, og så ser vi, hvor langt vi optager i alt. Og hvis vi så optager i et kvarter, 10 minutter, så optager vi mere. Så har de ikke købt noget? Nej, jeg lægger bare lige vores penge i banken. Nå, det er derfor, det er ikke. Sådan der. Jeg vil nu bare lige... Hvor meget penge har vi i banken? Altså, Bare lige nu. for at komme ind i banken, ikke? Ja. Så skal jeg trykke insert, Ja. hvis jeg så et Ja, så... godt tastatur, hvor jeg står home på. Så skal jeg trykke insert, kommer herind og skal bare trykke borger, hvis der er noget. Og repeat, det er, hvis man vil give. Og hvis I ikke har et tastatur, hvor der står insert, så kan I gå hen til de her pindesteder. Eller pinde. Kan det være I vil. Støvler. Og så er der også en bank derhen. Det var det her tip. Jamen, I vil have 200.000. Sæt! Køb en handbælpresser. Bim, bim. Sæt. Ja. Køb en handbælpresser.
Og selvfølgelig, ja, lige før var jeg... Skal det være firkantet eller runde? Firkantet. Hun har kun 5.000 kroner. Kun 5.000? Ja, og så også dem, vi har i banken. Skal jeg lige sætte mig hjem? Hvad? Min vogn er væk? Undskyld, jeg prøver at sende dig hjem. Så skal man ramme der din vogn. Men jeg går lige ud min, og sender helt den bund der. Sådan. Ja, det er selvfølgelig også en måde, at jeg får mor hjem. Må jeg ikke få din traktor? Jo. For jeg kan ikke med andre. Det er en af de bedste traktormåder at starte. Kan du med madbrætter? Nej. Ja. Ja. Så kører jeg lige ud og tømmer majtaskeren. Jamen, der står allerede en vogn derude. Nu er jeg til den her. Og så kobler jeg den frem. Og for at få det her blink på, som jeg har lige taget på, Jeg trykker home. det er home. Så det er selvfølgelig lidt noget, hvis I ikke har home. Hvis I ikke får det her blink på. Jo, måske på en anden måde. Men det kan man så ikke til. Det må I selv skrue med. Jeg kan sige så meget, hvis I køber det over Steam, og der ikke er, det der, hvad hedder det, procenttegn rabat, kan man sige. Så koster det 187 87 inde på Steam. Tæt på 188. Det koster der omkring 187 og 88. Ja. Terraria. Jeg overvejer faktisk at købe Terraria. Det gør jeg faktisk også lidt. Jeg spiller lidt Terraria. Det er meget fedt. Bare ikke kvaliteten er ikke bare så god. Kvaliteten er ikke så god. Nej, men jeg synes det er meget fedt. Det er næsten ligesom Minecraft. Ja. Bare hvor det er små, mindre mænd. Nå ja, måske kommer der også lidt Minecraft jo, fordi at jeg skal jo snart have Hamachi, så kan vi bare lige have Hamachi server. Ja. Så kan vi være, at vi går ind i sådan et forhindringsmap, Jeg sådan en parkourmap eller sådan noget. ja, hvor vi skal gennemføre en hel masse ting. Har du din angiver? Du bare tryk på 2. Hvad? Prøv at trykke på 2, så kører den helt automatisk. Og man skal jo bare lige dreje selv. Du kan også trykke på 1 og 4. Jeg tror bare lige, jeg trykker 1. De er derude. Så er der også en fordel med der. Nu trykker jeg på 1. Så kører den automatisk, jeg skal kun dreje. Men hvis du trykker så forud en gang, så er Ja, det dig selv, så- der styrer. Så er man selv styr. Hvis de så trykker 2, Så kører den lige lidt hurtigere. så kører den selvfølgelig hurtigt. 3. Jeg kan ikke huske, om det bliver Lars. Nej, det bliver også hurtigt. Og så 4. Det er så langsomt. Nej, Og så hvis du trykker det 4 er 1, der er langsomst. og så kommer også 4. Hvis du skal så noget, eller sådan et eller andet, så skal du køre i 1. Kom på, hvis du har majtasker, så skal du køre i 2. Så går den lige Jeg har lidt lige hurtigere. købt Mark 15. Nu har jeg kun 5.000 tilbage. Så er der 30.000. Hvor mange penge har du? Hvad? Hvad? Mm. Bare 5.000. Kan du lige give det? Hvad? Kan du lige give det? Hvor nu jeg ser nogle af de her blå traktorer. Vi har 4 blå traktorer. Sælge 3. Nej, Ikke så i alle. og roser 3. Fordi at der er en, vi skal bruge til at høste med. Eller så. Skal I koble den på? Jeg så lige Mark 15. Og det er den blå, ikke? Jo. YouTube. I ser ikke bare så du også siger. Du vil gerne høfte med. Det er fucking dårligt til det samfundet af det der. Men
kan jeg så sige til jer, at jeg fik det for lidt tid siden. Også her. Jeg fik det da han fik det, så dagen efter, så fik jeg det. Se, vi kan ikke bruge den blå traktor. Hvorfor? Den kan ikke dreje med den der blå ting på. Nej, det er heller ikke den blå ting. Over til en grøn. Ja. Den blå ting. Du sagde en blå. Nej. Nå, så sagde jeg fejl. Den blå traktor med den der såmaskine. Den der så. Ja. Den der så frøen. Så. Og så også lige noget på, så den er ikke stejler. Ja. Det er dejligt, at jeg kun lige skal dreje. Og så kører den i sit eget tempo. Ja. Det er første gang, jeg finder ud af det. Det vidste jeg slet ikke. Den blå traktor kan ikke have den der på. Jo, den kan. Og et program. Nej, den kan ikke have det der foran på. Nej, det sagde. Jeg troede, du mente det der bag. Den der såmaskine. Skal jeg bare få ind til det der så? Til så? Ja, hvis du har nok penge. Der er 18.000. Ja. Skal vi så roer? Det kan vi godt. Eller græs? Vi kan godt så roer, det får vi mest for. Ja, men skal vi også sådan en stor roemaskine? Nå ja. Så hvad kan vi så? Græs? Ja, men så skal vi også... Ja, det gør vi bare. Jeg køber lige en lille græsslåmaskine. Nej, lad være med at købe en lille græsslåmaskine. Jo, vi køber den lille, fordi den er god. Synes jeg. Nej, den kører så langsomt. Lad nu være med at købe den. Vi køber en af den der man skal have på i siden, og så tager vi en opsamler. Hvad for en i siden? Skal jeg købe det? Ja. Jeg ved også ikke lige, hvor mere med den der side. Det er nummer 2 traktor. Skal vi købe en vanddunk? Nej. Vi har ikke noget at bruge den til. Og hvis vi har 25.000? Hvis jeg havde... Nå nej, det glemte jeg lige. Hvis vi havde 8.000, ikke? Hey, jeg kan ikke finde det. Hallo, hvis jeg havde 8.000, ikke? Så kunne vi få et drivhus. Nej, eller vi køber bare den lille traktor, den har jeg købt. Stiller du den over, eller hvad? Ja. Kan du give mig 8.000? Hvorfor? Har vi råd til et drivhus? Vi skal ikke have et drivhus. Jo, vi skal få penge for det. Og tomater. Drivhuset, ikke? Ja. Det skulle betale 10 kroner om dagen. Og vi får 160 om timen. Okay. Skal jeg købe et drivhus? Ja. Yeah. Tomatoes. Ja. Og jeg stiller den selvfølgelig, hvor jeg plejer. Yes, og når du er færdig med det, så kan du tømme. Så, Hvad laver du, Nikolaj? sådan. Du så på den forkerte mark. Ja, det var ret. Jeg sov ikke. Jeg skal bare lige køre hen. Der er basic, jeg sov ikke. Og jeg får alligevel ind til at sove. Hey, har du husket at fylde tanken op? Jeg har ikke en manddunk. Nej, den der op, som du har. Nej. Det skal du, ellers får vi ikke penge. Så får vi flere. Så får vi mere penge for det. Men hvor mange penge har du? 3.000. Der er med så meget 4.000. Så har vi råd til en manddunk. Jeg køber lige sådan der. En hvad? En vanddunk. Har du råd? Ja, jeg gik bare lige ind i banken. Så skal jeg lige gå ind og fylde vanddunken op? Ja, og så bagefter kan du lige tømme. Og så, imens jeg lige gør det, skal jeg lige hen og fylde noget i den her. Det bliver en blå, ikke? Nej, det er den der, det er over ved huset. Det er sådan nogle masse ting. Hvor skal jeg fylde den her grøn op? Jamen, hvis jeg nu gør det, Ja, kan du så ikke... så skal jeg hen med vanddunken. Yes. Og vi skal have 2 græsslåmaskiner ind i.
den til formen til køre, hvis vi skal have det. 2 græslåsiner. Nej, vi skal nemlig ikke have får. Men det kan vi bare få uld for. Der får vi også spændt. Prøv at se, vi skal herhen. Og der. Lad mig lidt mister vi overdrevet meget en pinde. Vi mister kun lige nu. Jeg kunne... 1000 eller sådan. Nej, det har jeg ikke mistet. Nej, men hjemme lidt. Jeg kan bare sige det hen, ikke? Men hvis vi ser sådan noget høst og sådan noget, og vi bare går direkte til høst, så kan I bare skrive noget i kommentarerne, så snurrer vi en pinde, og så går vi direkte til høsten. Yes. Men hvis I så vil se os med, hvor vi laver sjov, så tager vi sådan en politibil, som vi har Som vi måtte. på, og så kan vi bare køre så hurtigt vi vil. Og i en video, hvor mig og Sebastian og vores ven, eller gæst, rigtig skulle have lagt ud. Der lavede vi sjov. Ja, der lavede vi totalt sjov. Det er ærgerligt, at slettede video. Fordi at, han er også den der, den der politibil. Så er det, han skal til op ad bakker, så han kan flyve ind til køerne. Så når han kommer i fuld fart, 62 km/t cirka, så når lige køen foran. Så vi laver 2 saltoer, saltoer, og så lander vi normalt. Og det er rigtigt. Det var fucking vildt. Og jeg vil også sige, hvis vi skal have politibiler på, så skal jeg nok vise jer, hvordan man kommer ind til køerne. Okay, så? Yes. Nå, jeg kommer også i den mærkelige stund. Nå, jeg skal spise, så vi kan bare lukke ned for YouTube nu. Skal vi ikke det? YouTube. Se på mig, gå ind og fylde vand i. Ja. Skal du logge for det? Ja, jeg lukker bare for det efter det. Hvorfor? Du vil ikke spille med mig? Jo. Så kommer jeg så tomater. Hvorfor logger du så? Fordi jeg skal lukke. Men Og sådan. Vi ses i en anden episode. Vi ses i episode 2. YouTube. ses.